En typisk dag kunne være, at jeg skal til morgensvømning kl. 6.30. Det betyder, at mit vækkeur ringer kl. 6:10. Så får jeg en hurtig kop morgenkaffe, og så er jeg faktisk ude af døren allerede kl. 6 og klar til at hoppe i vandet til kl. 6.30. Mit navn er Michelle Vesterby, og jeg er professionel triatlet. Direkte efter morgensvømningen, efter lige en lille proteinbar, så løber jeg mig en tur. Andre gange så tager jeg hjem, og så får jeg min anden morgenmåltid derhjemme, som jeg altid ser frem til. Det er lidt forskelligt, hvad jeg lige er lidt i humør til. Men tit og ofte synes jeg, det er dejligt bare at komme hjem og lige få slappet lidt af efter svømningen. Tjek mine mails, tjek Facebook. Vigtigt, opdatere Facebook med billeder og små historier. Og så er jeg igen klar til måske et tredje træningspas, som kunne være cykling. Det kunne være på turbotræneren, hvor jeg kører nogle tunge intervaller her i de her første par måneder af året. Januar, februar og marts måned, hvor det er meget fokus på power. Hvor jeg er imod lige så snart solen begynder at skinne og bliver lidt varmere, så sidder jeg på landevejen og cykler rigtig mange timer. Jeg føler mig privilegeret for, at det er mit arbejde at sætte mig nede i kælderen og cykle, og at jeg faktisk kan gøre det, jeg allerbedst kan lide i hele verden. Og det er at træne og blive endnu bedre og presse mine egne grænser til det yderste.